Tusind tak. Sikke en varm velkomst. Det her, det er jo fantastisk at stå her i operaen og optræde foran alle sine største idoler. Lasse Remer, Anders Matthesen, Varberg, Mads Javang er derude et sted. Stephanie Starr sidder deroppe. Alle sammen folk, jeg har set og dyrket, siden jeg var barn. Hvad er det, de kan? Hvad er det, de gør? Jeg vil gøre det samme. Flytte til Kolding. En måned efter, jeg vandt den her fantastiske pris, blev jeg far til min anden søn. Og det var en kæmpe oplevelse at vinde prisen. Og den måned frem til. Der kom nogle problemer, som vi ikke rigtig havde tænkt igennem. Fordi da vi fik vores første barn, der var vi ligesom ret afklaret. Hvad skal barnet hedde, hvis det bliver en pige? Hvad skal barnet hedde, hvis det bliver en dreng? Så fik vi en dreng, så var den hjemme. Og så fik vi en dreng mere og var fuldstændig blanke. Der var simpelthen ikke flere gode navne. Og et godt eksempel på, hvor desperate vi var, er, at min kæreste, i ramme alvor, foreslog, at vi skulle kalde vores søn for Flemming. Hvor jeg var nødt til at sige, jamen skat, vi kan jo slet ikke vide, om han har lyst til at arbejde som pedel. Det er fandme svært, men der er også nogen, der er sådan lidt for eventyr hos Andersen-agtige med det der navn. Jeg kender flere, der har sagt, nej, vi giver ikke vores barn et navn, før han er kommet ud af maven, og vi kan kigge på ham og se, hvorfor et navn han ligner. Hvilket jo egentlig er smukt, men der er ikke nogen, der er så modige. Det er der simpelthen ikke. Man har aldrig mødt en nybagt far. Tillykke. Hvad hedder han? Ja, vi havde jo faktisk snakket om Jonathan, men så ligner han Rasmus Paludan. Det må han så selv lære at leve med. Vores første søn hedder Buster. Perfekt navn. Det vi altid, for jeg voksede op med skuespilleren Buster Larsen, og min kæreste voksede op med børneprogrammet Busters Verden. Buster, perfekt navn. Problemet har så været for os. Yngre mennesker kender ikke de referencer. Min nevø, 8 år, super dejlig dreng. Vi kan godt mærke, han var alt for begejstret. Sådan, skal han hedde Buster? Fuck, hvor fedt. Nå ja, tusind tak for det. Jamen altså, ej hvor fedt. Det er jo ligesom Faxekondi Buster. Nej. Vi har ikke opkaldt vores første fødte efter en energidrik. Godt nok, jeg er fra Lolland, men der er der grænser. Men når man får børn, så bliver kærlighed sat i perspektiv. Det må man bare erkende. Mette Marie, min kæreste, det er mit første længerevarende parforhold. Og før jeg fik børn, ville jeg jo have svoret, jeg elsker hende over alt på jorden. Men når jeg ser på mine børn, ser på min kæreste, så kan jeg jo godt se, jeg holder af hende. Og et godt eksempel på det der, som jeg har lagt mærke til, fordi min yngste søn, han er stadigvæk baby. Og baby, jeg sover sindssygt tungt, så hver gang han sover, så føler jeg skal hen og tjekke. Godt, der er stadigvæk puls. Så går der et par timer, så sover han igen. Godt, der er stadigvæk puls. Og det er bare et godt eksempel på det der med kærlighed, fordi Mette Marie sover også forholdsvis tungt. Jeg har aldrig tjekket. Aldrig nogensinde. Og hvis der er nogen her, der har været i et parforhold i længere end 3 år, så kender I godt følelsen. Man ligger bare og håber. Jamen. Det gør man. Det er ikke særlig sympatisk, men man ligger der og tænker, det kan være en ny start for mig, det her. Man ligger bare helt stille, så man ikke ved et eller andet uheld kommer til at genopleve hende ved at lægge sig om på siden. Slår hun en prut, ikke? Nå, jamen, så prøver vi igen i morgen. Nå, jeg har taget noget med her, som jeg godt kunne tænke mig lige at læse op. Jeg vil gerne sådan brande mig selv som den her lidt følsomme komiker, så jeg har taget min dagbog med her i aften. Og jeg startede med at skrive dagbog for nylig på opfordring, kan jeg jo godt sige, fra jobcenteret, som mente, det var sådan en god måde til at motivere sig selv til at få et arbejde, hvis man fik det skrevet ind. Det er sådan, de fleste starter med at skrive dagbog hos Andersen og Anne Frank. Det er klassiske eksempler. Så er vi så dem, der holder fast, ikke? Der ligger en eller anden joke om at blive sendt ud af aktiveringen. Den kommer jeg ikke til at lave. Den kommer jeg ikke til at lave. 1. januar. Nu er jeg begyndt at skrive dagbog, at jeg rigtig gerne have et arbejde. Ikke? Motivationen fuldstændig top her fra start af. 3. januar. I dag har jeg søgt 4 jobs. 7. januar. I dag har jeg søgt 2 jobs. 15. januar. Stadig arbejdsløs. 23. januar. Det går så dårligt med min jobsøgning, at virksomheder er begyndt at sende mig uopfordrede afslag. Nu bliver det lidt alvorligt, men vi kommer alle følelser igennem 11. marts. Jeg ved ikke, om det er vigtigt for jer, hvilken dato det var, men altså, vi har i dag taget en stor familiebeslutning.
Vi har i længere tid talt om de etiske overvejelser i forbindelse med aktiv dødshjælp. Men vi er nu kommet frem til, at vores farmor vil have det bedre, hvis hun kan få fred, og vi vil ønske, at vi kunne hjælpe hende. Beklageligvis er det jo stadigvæk ulovligt, og hun er heller ikke som sådan med på ideen. Da hun synes, det er uetisk, og at hun ikke fejler noget. Nu bliver det lidt... Jeg ved ikke, om I går op i sport, men det synes jeg var ret interessant, da jeg så det 3. april. I dag så jeg sportsnyhederne, at Danmark har en paralympisk superstjerne. Det er en kvinde uden ben, der vandt sølvmedalje i dressurridning. Imponerende, så har jeg skrevet sådan en lille note. Men er det teknisk set ikke en kentaur? Vi kan lige nå et par nedslag mere fra mit spændende liv. Sindssygt varm sommer, 8. juli kl. 08.11. Hold nu kæft, jeg har lige set en mand smadre bagruden på en bil, fordi der om på bagsædet sad en baby og var ved at dehydrere. Det var en ret vild oplevelse. Sådan en kæmpe sten, han smadrede med. Det har jeg godt hørt, man skulle gøre. Men, altså, det var så... men samme dag oplever jeg så det her. 14.37. Jeg har lige været på værkstedet for at få repareret den smadrede bagrude på min bil. Det er 1.700 kroner, jeg ikke ser igen. Det er den sidste ting. Også fordi komikere er tit sådan lidt ovenpå i forhold til deres kæreste. Jeg synes, det her er udtryk for et enormt overskud fra Mette Maries side, fordi hun er nemlig højgravid, da det her sker. 29. august. I dag fejlede jeg gravidkvisten. Mette Marie havde iført sig mavebælte og lavet rottehaler og spurgt mig, hvilken filmstjerne hun lignede. Det rigtige svar viste sig at være Julia Roberts, og ikke som jeg gættede på, Obelix. Tusind tak. Fortsæt godt.